Jeg sidder her og tænker på, hvorfor tennisafdelingen kører så godt, som den gør. Det er jo fantastisk, hvor meget medvind de har på alle parametre. Jeg tror, vi går over i tennishallen og tjekker op på, hvad der egentlig sker. Skal vi ikke gøre det, Thomas? Interessant. Gode ord, ikke? Fortæl lidt om, hvorfor tennisafdelingen er sådan en succes, som de videre er. Det skal blive interessant at få det uddybet om et øjeblik. Jeg hedder Human Samimi. Jeg er 38 år. Har lige fødselsdag i februar. Og har 5-årsjubilæum i år, i uge 27 faktisk. Hvor jeg startede på et eller andet sommercamp som teamtræner i 2014. Så nu sidder vi her 5 år efter. Stadig meget, meget glad for at være. Vi har tidligere proklameret, at vi er enormt glade for, at vores tennisafdeling kører så godt. Og lad mig stille dig det direkte spørgsmål, Human. Hvorfor kører det så godt? Jamen, der er jo mange mekanismer, der spiller ind. Så man kan ikke, hvad kan man sige det er én ting, der gør, at tennis kører så godt, men vi kan starte med at sige, at vi har en bestyrelse, der giver os enormt meget arbejdsro. Og når det så er sagt, så har de været gode til at sammensætte et team af ansatte, som får ro til at arbejde på de områder, som de er rigtig gode til. Jeg plejer at dele tennis op i noget økonomistyring, noget drift og administration, juniorsegment og seniorsegment. Og der er klare linjer for, hvad vi skal lave på de her områder her. Og jeg vil sige kort, så har vi været rigtig gode til at indtil videre maksimere de her områder. Altså alt, hvad der hedder drift af handen, sørg for, at der er pænt og rent, når vores medlemmer kommer. Økonomistyring. Vi har ikke et eller andet, der bare går ud og bruger 500.000 på et eller andet, uden at der er nogen, der ved det. Så det er der styr på. Vores juniorafdeling er drevet rigtig meget af selvfølgelig kvalificeret træning. Vi sørger for, at vores træner er veluddannet. Men også, at der er rigtig meget fokus på sociale arrangementer, så børn får tilhørsforhold til klubben. Hvis I kommer her en dag klokken 1:30, så begynder børnene allerede at hænge ud, inden de skal træne. Og det gør så, at de bliver i sporten, og derfor så blomstrer tennisafdelingen på den måde. Men vi er også enormt stolte af vores tennisafdeling i B93. Men fortæl mig, hvor meget elite, hvor meget bredde. Kan du forklare det? Altså jeg vil sige, de 5 år, jeg har været her, så har vi ikke haft en tilgang til, at nu skal vi være en elitær klub, eller nu skal vi kun være en bredde klub. Vi har prøvet at gøre det på den måde, hvor vi siger, der er plads til alle. Men selvfølgelig skal vi både have en bred afdeling, men vi skal også have en afdeling af turneringsspillere, som vi skal prøve at gøre så gode som overhovedet muligt. Om det er vores niveau eller om det er divisionsniveau, det er op til den enkelte atlet. Men jeg vil sige, at vi vil gerne have det hele med. Og jeg tror også, at det er en af grundene til, at altså, vi har ikke skåret nogen væk. Og det er derfor, at vi har egentlig har makset ud med de, jeg tror, vi er omkring 1.500 medlemmer nu i tennis, ikke? Og med det kapacitet, vi har, især indendørs, der kan vi ikke sådan makse meget mere ud. Altså, hvis man går ind og kigger på vores booking, ganske simpelt, så er der rimelig fyldt op i gryden, ikke? Så. I favner bredt, kan man sige, og ja. I spænder over mange ting. Kan I blive ved med at fortsætte jeres succesrate? Altså, der må være en begrænsning, som du selv siger. Jeg tror, at den næste begrænsning vil være banekapacitet. Det er der, jeg ser, at vi måske ikke kan blive større. Men forhåbentlig, så tror jeg, jeg har været til de første 10 møder omkring 2 nye baner. Så vi arbejder intenst på at få noget i støbeskeen, ikke? Men det er jo et projekt, der gerne tager en 2-3 år. Men det er helt op på hovedbestyrelsesniveau, at vi arbejder der, så det er seriøst. Men ja, det er det, der skal til for at blive endnu større. Ikke? Og omkring seriøsitet og bestyrelsesarbejde, så sidder vi to og talte om inden det her interview. I fungerer godt med en bestyrelse, der hænger godt sammen. Synes du, fornemmer du, det er nemt at arbejde under den? Altså, den bestyrelse, der er der nu, det er også dem, der ansatte mig for 5 år siden. Og jeg må sige, at i de 5 år, vi har arbejdet sammen, der, altså, hvis jeg ikke har haft det godt, så er jeg glad her. Så jeg har følt enormt meget tiltro, jeg har følt arbejdsro, og jeg har følt, at de stoler på, at jeg kan udfylde de roller, som de gerne vil have, at jeg skal gøre. Ikke? Både på banen, men også administrativt og drift og alt sådan ting der. Ikke? Og projektstyring og den slags. Så jeg tror, vi har alle sammen på kontoret
en glæde omkring den bestyrelse, vi har nu, fordi at vi får så meget arbejdsro, som vi gør. Absolut. Er du glad for at være i B93? Ja, ja. Ellers havde jeg ikke siddet her.